Hej alle sammen. Jeg vil lige lave lidt reklame for Rent Indeklima. Rent Indeklima er et firma, som går meget op i, at vores hjem skal have de bedste vilkår. Det gør de blandt andet ved, at de har de her maskiner, som renser luften indenfor. Og de har en støvsuger som den her, som både kan rense luften indenfor, men samtidig også kan bruges som støvsuger. Og den kan også bruges til at vaske gulv. Og det er, ja, den kommer jeg tilbage til, for den imponerer mig virkelig. Men den lille maskine her, det er den lille duftrenser. Den kan faktisk have alle slags dufte og fjerne det fra dit hjem. Den er ikke så stor, så det vil sige, at den kan heller ikke klare så store rum. Men, jeg prøver lige at skille den ad. Så herinde, der ligger filteret. I kan se, at jeg har haft den lidt i gang. Så samler den alle de her små støvpartikler. Og det gør den så faktisk forbavsende super godt. Faktisk så godt, at vores søn har taget den ind til sig. Fordi da han kunne lugte forskellen inde i vores soveværelse i forhold til sådan som det har lugtet tidligere, selvom vi luftede ud hver dag, jamen så sagde han, den vil jeg have, og så stjal han den faktisk. Nu vil jeg så lige sætte låget på igen. Sådan. Det gik ikke så godt. Jeg vil lige sætte låget på igen. Vi prøver igen. Nu skal man jo huske på, at jeg er nybegynder. Og da jeg selv optager mine videoer, så vil der være de her små upser. Og sådan er det bare. Sådan. Nu er den drejet helt om, så nu sidder den fast. Og så vender jeg den op. Det der er det gode ved den her, det er, du tænder bare her. Og så er der næsten ingen støj. Når du trykker her, så er der mere fart på. Og så går det lidt hurtigere. Og den kan tage alt fra morgenlugte til æggedunst og maddunst. Det er så dejligt. Vi har blandt andet også haft den ude i campingvognen om natten, når vi skulle sove, og vi ikke rigtig følte, at vi fik ordentligt indeklima. Så havde vi den med i campingvognen. Og jeg må sige, at vi sov meget bedre, fordi den hele tiden cirkulerede luften. Og det er til rimelig penge. Faktisk så rimeligt, at hvis man vælger at blive tester for Rent Indeklima, så får man den her gratis, hvis man bliver udvalgt. Man bliver ikke glemt. Man kommer ind i en database, hvis man melder sig til. Og bliver man så udvalgt, så får man et af deres produkter. Og når man har testet den et par dage, så får man lov til at beholde den. I hvert fald den her. Den slukker jeg så lige for igen. Så kommer vi til den store maskine her. Den er utrolig dygtig i forhold til den lille. Den kan tage op til 3000 liter luft i timen, så det vil sige, at det er en hurtig gennemgang. Den lille, den har man stående tændt 24 timer i døgnet, så har du altid frisk luft. Med den her behøver du kun 10 minutter om morgenen og 10 minutter om aftenen. Jeg vil så vise jer i dag, hvad det er, der sker, når man skal bruge den på den måde. Så jeg vender den lige om.
der sidder en kappe herom. Den fjerner jeg. Så har jeg et filter siddende der. Så vender jeg maskinen om igen. Når jeg så tænder min maskine, nu skal jeg lige have tændt for her. Når jeg så tænder min maskine her, så kommer det til at larme. Desværre. Det er nok det, der er værst ved den. Det er på laveste plus. Når så den er tændt, så for at få bakterierne væk, så tænder jeg på den her. Ioner. Når jeg tænder på den, så fjerner den mine bakterier. Luften bliver pisket ind her, og der kommer frisk luft her. Her er al luften filtreret. Det, der er det gode ved den her, det er, at den filtrerer luften ned igennem vand. Som I kan se, er det her vand ret mudret. Det er fordi, jeg har brugt den i 3 dage lige nu her i den her omgang. Og nu skal I se, hvad der sker. Det, der er det gode ved den, det er, når man har brugt den i en 3 dages tid eller en uge, og jeg har ikke støvsuget med den, så vil I rigtig kunne se, hvad det vil sige at bruge den de her 10 minutter. Jeg har overhovedet ikke støvsuget i mit hjem. Jeg har kun ladt den køre. Og I kan se, hvor beskidt vandet er. Det er da imponerende. Og min lugte efter aftensmad med mere er ikke eksisterende, efter vi er begyndt at bruge den. Jeg bruger den bare først efter maden er lavet, og vi har spist, så der ikke er larm, mens vi spiser. Når man tømmer den, så er det bare ud i håndvasken her. Men det kan jeg prøve at vise jer på et andet tidspunkt, hvis nogen ønsker dette. Kan I hygge jer? Hej hej!